Min ild har indtil dette tidspunkt i februar 2006 brændt voldsomt og kraftigt i lang tid. Det er sådan, jeg har levet mit liv. Jeg gør mange ting. Jeg arbejder meget. Jeg skaber resultater. Jeg brænder igennem. Jeg er i fare for at brænde ud. Det er som om mit liv efter ceremonien går ned i et andet indre tempo, der ikke er i balance med det ydre liv. Et ydre synligt liv i fuld fart med stor ildhu kæmper med et indre liv, hvor der er behov for eftertænksomhed og et langsomt tempo. Der er et voldsomt opgør i gang. Et stykke tid efter Kiva-ceremonien kontakter jeg Therese. Hun er på arbejde i den anden ende af landet, men vil gerne lave en telefoncoaching, en samtale med mig. Vi snakker sammen i næsten 1 time. Blidt og roligt får hun mig hjem i mig selv og fjernet min egen desperation over ikke at slå til. Jeg er nede. Jeg kan ikke. En masse udsagn og en selvforståelse, der kommer fra min egen indre dommer. Therese er anerkendende og kærlig, med en forståelse af, at hun har et ansvar i forhold til samtalen, men at det er mig, der skal lave arbejdet indefra, med hjælp og støtte udefra. I løbet af samtalen går det op for mig, at jeg har brug for en pause. Efter min samtale med Therese tager jeg ideen om en pause til mig. Jeg ser, at det der er ok. Det bliver godt igen. Det tager tid. Therese giver mig den inspiration at tegne min indre dommer. Jeg skal få det væsen, der ikke vil mig eller nogen andre noget godt, ud i det fysiske rum. Jeg tegner gennem flere dage. Detaljeret, smukt, grimt og forløsende.